Lad vild natur. Thyboer protesterede i dag på ny mod kæmpe vindmøller i Østerild. Anne-Marie Sommer har ventet i 17 år, derfor skal hun til koncert klokken 2, og næsten 2 timer senere gav den øverste del af tårnet efter styrtet til jorden. Sammenstyrtningen har givet problemer for tv, radio og telekommunikation i hele området. Der er dog ingen, der er kommet noget til.